Hej, jeg hedder David, og jeg kunne godt tænke mig at fortælle mit vidnesbyrd om, hvordan jeg er havnet på højskolen, og ligesom min forhistorie til det, og ligesom hvad det har gjort ved mig. Og jeg tror, at min historie den starter nok noget tid inden højskolen. For jeg nemlig vokset op i et hjem, hvor det var mig og min mor og min søster, som voksede op i trygge rammer, synes jeg, og jeg havde en far, der boede langt væk, som jeg ikke kendte. Og det tror jeg var meget godt for starten af min opvækst. Men ligesom da jeg var 12 år eller sådan noget, 12 år, så oplevede min mor en længst efter min far igen, og følte, at Gud havde en plan med, at de skulle føre sammen. Og jeg kendte ikke min far dengang, så jeg tænkte, jamen, hvis det er det, hun siger, så er det det, hun siger. Mor har altid ret, jo. Det var så mit ordsprog. Men det blev så til, at jeg mødte min far for første gang, da jeg var de der 12 år. Og han flyttede direkte hjem til os. Så det var første dag, jeg mødte ham. Det var det første dag, han flyttede hjem. Og det blev starten på noget rigtig godt, synes jeg. I hvert fald 2 første måneder. Men det var egentlig lidt mærkeligt, fordi han boede der bare, og vi tog ud af sådan nogle turistting, og det føltes som om, at han en gæst på besøg. Og så efter de der 2 måneder eller sådan noget, så tog min far sin gamle vane op med at begynde at drikke igen, fordi han er alkoholiker. Det gjorde bare hele situationen derhjemme, at det blev en meget utryg situation. Så derfor så skabte nok en mistillid over til begge mine forældre. At min mor havde valgt at tage min far tilbage, og min far kunne ikke leve op til det ansvar, som han havde på det tidspunkt. Da jeg så efter min mor røg på lukket afdeling, på en psykiatrisk lukket afdeling, så sagde min mor, at jeg kunne ikke bo derhjemme mere. Så jeg blev plantet i en plejefamilie, som kender mig, og de er fra den samme kirke, og det var også i trygge rammer. Så det tror jeg egentlig var en Guds gave, at jeg kunne komme i plejefamilie. Men alligevel så prægede Gud til mit hjerte og sagde, der er altså noget brudt, som du er nødt til at arbejde med. Og det var hårdt at få at vide, for det er ikke bare lige sådan at tage fat i det. Og så havde jeg opdaget faktisk, at jeg havde projekteret lidt af mine faderbilleder over på min far i himlen også. Hvor jeg havde set, at jeg havde aldrig nogensinde bedt til Gud som min far. Jeg havde bare bedt ham til Gud, eller til Jesus, eller noget i den stil. Men at få det over mit læber, og så kalde ham min far, det kunne jeg ikke rigtig forstå, hvorfor jeg skulle det, og jeg kunne ikke forstå ham, hvordan han var min far. Og det kan jeg mærke, at det er en proces, jeg stadigvæk er i. Det gør jeg ikke så meget, men jeg har begyndt at se ham som den far, som jeg ikke havde. Og jeg kan se hans faderhjerte på en helt ny måde. På den anden side, så havde jeg også det her gudsforhold, hvor jeg synes, at jeg er gået i stå, og jeg tænkte, jamen, Gud, hvorfor kommer jeg ikke længere? Hvorfor, hvad sker der i det? Jeg havde en vane med at se rundt på resten af min omgangskreds, for at se, hvordan de var kristne. Og jeg tænkte, jamen, hvis de kan gøre forskellige synder, hvis de kan gå ud og drikke sig fulde i byen, og bo med deres kærester og have sex og sådan noget, så tænkte jeg, jamen fint, det kunne jeg også sagtens så. Så jeg fik en kæreste, og hun var også ret liberal kristen, hvis man kan sige sådan. Hun var stolt over, at deres kirke havde været den første i det land, hun kom fra, Canada, til at føre homoseksuelle sammen. Og det var jeg ret uenig med. Men alligevel så blev jeg sammen med hende, og det endte med, at hun gerne ville gå fra mig, og der blev sådan utrolig brudt, og tænkte, jamen det kan ikke passe det her. Jeg har givet mig selv hen til hende, og jeg havde bare lyst til at følge efter hende lige meget hvad, og tænkte, jamen
blive så liberal i min kristendom, så jeg kunne blive for hendes skyld nærmest. Og det kan man jo grine af nu, men jeg var jo fuldstændig fortabt i hende der. Jeg tror, jeg havde sådan en idé om, at jeg var meget selvretfærdig. Jeg havde altid en undskyldning og tænkte, jamen, Gud, det er det mandat, du har givet mig. Det er den situation, jeg står i. Og jeg synes, jeg handlede i den bedste overbevisning, så du må tage mig, som jeg er, og sådan er det bare. Så jeg tror, jeg begyndte at lyve over for mig selv alligevel. Og det blev... til sidst så vidste jeg godt, at der var mange ting, jeg havde gjort forkert. Og mennesker, jeg havde såret, som havde gjort, at jeg begyndte at også tage led til mig selv. Have sådan en selvfordømmelighed. At jeg begyndte at nærmest forbande mig selv. Og hvad det skaber en, det er virkelig, virkelig nedbrydende. Så jeg havde nærmest 2 sider af mig selv, hvor den ene, det var sådan, jeg kunne høre, at Gud kaldte på mig. Og på den anden side, så kunne jeg også høre, at jeg løj over for mig selv. Og jeg valgte at lade den side tale meget igennem. Men til sidst så blev jeg bange for, at jeg kunne godt høre, som at ind i mig, der er det her kald, som Gud kom med. Jeg tænkte, hvis det forsvandt en dag. Tænk, hvis jeg bare levede mit liv i meget egen selvretfærdighed, uden at Gud kaldte på mig mere. At jeg kunne bare leve resten af mit liv i min egen sø. Og det blev jeg bange for. Det blev faktisk en reel frygt. Så til sidst så tænkte jeg, nu må der ske et eller andet. Og så kom Gud bare og rækte sin arm ud, følte jeg, og sagde, du skulle tage på højskole. Og det har jeg altid haft sådan. Jeg skal aldrig på højskole. Ikke på Maja højskole. Jeg har haft flere år i Maja med efterskole og sådan noget, og jeg tænkte, nej. Det er bare tabere, der tager på højskole. Men det blev alligevel sådan, jeg meldte mig op, skrev mig op til min egen overraskelse næsten, og startede. Og jeg tænkte, jeg havde faktisk ret arrogant holdning over for det, hvor jeg bare kom op, og så havde jeg slet, jeg har været kristen hele mit liv, og der er folk her, som de er ikke særlig kloge, og jeg ved nok meget mere end dem, og hvad kan højskolen give mig? Så jeg skulle nok være den måske lidt smarte kristen heroppe. Indtil jeg allerede på det første møde, der oplevede jeg bare, at Gud tale til mig og sagde, jeg har meget mere for dig. Og der var en lærer, der kom hen og gav mig et ord fra Bibelen, som bare ramte mig så hårdt. Jeg bare begyndte at græde og sige, Gud, nu lægger jeg alle mine undskyldninger ned, og jeg lægger min tilretfærdighed ned og siger, jamen nu må du bare tage mig, du har sat mig på det her sted, og så må du bare bruge mig og udvikle mig og gøre mig til den, som du vil gøre mig til. Og det skete ikke lige tiden efter. Det var en lang proces, som jeg startede på, og som jeg stadig er i. Men hvor vi havde for eksempel noget undervisning omkring noget med retfærdiggørelse, som jeg tænkte, hvorfor er vi retfærdiggjort? Hvorfor tager Gud imod os? Hvad er det i os? Er der noget i os? Og den skulle arbejde i flere måneder, skulle den bare køre rundt, indtil den blev trukket ned i hjertet. Og hvor jeg oplevede i en bønnestund, hvor jeg var helt alene, hvor jeg kunne mærke, at nu tog Gud min bøn, og han bad sine bønner. Det var som om, at jeg blev tunger på dansk, kan man sige. Og det var en vildeste oplevelse. Og der kunne jeg bare mærke, at der kom Gud bare, og han var, som om han var i det rum, jeg stod i. Og jeg kastede mig bare ned på jorden, og det var det vildeste, jeg nogensinde har prøvet. Jeg blev bare liggende og græd og hulket og bad Gud, jeg er ikke værdig. Og der ramte det mig virkelig, hvor stor en synder jeg var, og hvordan jeg havde bare levet et liv, som ikke var Gud til behag overhovedet. Men han kaldte bare på mig, og det var jeg virkelig, virkelig taknemmelig for. Og det var også en lang proces, hvor jeg tror, at i tiden lige efter, der var jeg meget overfølsom for alle mulige ting, som om jeg ikke nærmest kunne se film, og nærmest man havde en glorie over hovedet og sådan noget. Men jeg tror bare, at det er en oplevelse, hvor man træder ind i en periode, hvor Gud viser en nogle ting. Og det er ting, jeg husker i dag, og det er ting, som jeg altid vil huske på. Når jeg står i svære situationer, så ser jeg tilbage på der, hvor Gud han rørte mig, og det er Gud, han viste mig.
Og dem er der mange andre eksempler af gennem tiden på højskolen. Men efter at se tilbage på tiden på højskolen nu, så kan jeg bare se, hvordan Gud har vist mig forskellige ting i mit liv, hvor han var nødt til at tage fat og gøre mig sårbar og gøre sit værk, og hvor jeg bare står tilbage og siger, jamen, jeg vidste ikke engang, at jeg havde det her, jeg skulle arbejde med, men nu har du vist mig det, og nu er vi på vej sammen. Og det har jeg været rigtig glad for. Så jeg kan ikke andet end at sige tak til Gud, at han udstrakte sin arm, og han brugte højskolen som et sted, hvor jeg kunne komme tilbage til ham på en måde. Og jeg siger ikke, at højskolen det er det eneste svar, men jeg siger bare, at det var den måde, Gud han rækte ud til mig. Så hvis du føler, at Gud han rækker ud til dig på den her måde, så endelig ikke lad chancen gå forbi dig, men tag imod det og sige Gud tak.